Og de aller sidste chance for at opleve Cirkus Dip i aften klokken 7 over på Boldbanen. Dørene åbnes en halv time før. Det koster 60 kroner for voksne, 30 kroner for børn. Det er Danmarks sjoveste familieshow for både store og små forbavser. Du må endelig klippe, så tager jeg den nye turen til den fjerde ende det her år. Det må jeg undskylde.